Godmorgen. I dag skal vi snakke om det senmoderne samfund. Vi har tidligere snakket om det her traditionelle og moderne samfund, som har fundet tidligere i tiden. Og i dag skal vi så kigge på det her senmoderne samfund. Og man snakker om, at det senmoderne samfund, det er en videreudvikling af det moderne samfund. Det er ikke måske en fuldstændig ændring, men det er en videreudvikling af det. Fordi i løbet af 60'erne og 70'erne, så skete der mange sådan samfundsmæssige ændringer, som ændrede samfundet i en ny retning. Og det er derfor, at vi i samfundsfag snakker om, at det senmoderne samfund, det startede måske i 1968, fordi efter ungdomsoprøret der. Men der det er sådan en gradvis ændring af samfundet. Nogle af de ting, vi skal snakke om lige om lidt, det har taget noget tid, inden de er dukket op. De er ikke dukket op i 68, de er kommet bagefter. Så når vi snakker om sådan nogle samfundstyper her, så er det sådan nogle tendenser, der begynder at komme og kommer mere og mere. Godt. Og hvis vi kigger med nogle af de her kendetegn ved det semoderne samfund, som ikke var der tidligere, så har vi fået nogle teknologiske fremskridt i løbet af det semoderne samfund. Så vi har fået computer og internet. Det gør, at kommunikationen imellem folk har ændret sig, altså i stedet for at vi nu vi kan snakke med folk i hele verden med det samme. Vi kan ringe via Skype eller via iMessage til hinanden i hele verden. Vi kan snakke med hinanden via Facebook. Vi er hele tiden vi er meget nemmere ved at være sådan i kontakt med hinanden. Både med dem, der er tæt på, og dem, der er langt væk. Og det bringer os også videre til det her globalisering, ikke? Altså, hvor man tidligere ikke måske. Man kunne læse i avisen, hvad der skete i udlandet. I dag kan vi følge med i real time, altså med det samme, hvad sker der i udlandet. Er der en orkan i USA, så hører vi om den. Er der en oversvømmelse i Indien, så kan vi høre om den med det samme. Og vi kan kommunikere med folk hele tiden. Så verden er blevet et mindre sted her i det senmoderne samfund. Fordi vi kan hele tiden kommunikere med dem, der bor langt væk fra os, og vi kan hele tiden følge med i, hvad der sker. Og derudover er globaliseringen så også blevet en endnu større ting, særligt fordi, at under efter den kolde krig sluttede i slutningen af 80'erne, så er der blevet en massiv fokus på handel, verdenshandel og handel mellem de forskellige lande. Så det på den måde er landene blevet endnu mere tæt knyttet rundt omkring i verden. Godt. Udover det er der kommet selvfølgelig en stor ændring ud på arbejdsmarkedet. Hvor det i det moderne samfund langt hen ad vejen var manden, der arbejdede, konen gik derhjemme og passede børn, har det ændret sig. Og, fordi kvinderne kom på arbejdsmarkedet i løbet af 50'erne og 60'erne, og det har jo selvfølgelig ændret arbejdssituationen og måske også forholdene i familien, når vi kommer til det lige om lidt. Godt. Udover det er det så også, hvad man arbejdede med. Går man tilbage til det moderne samfund, arbejdede stort set alle, særligt mændene selvfølgelig, på fabrikker og i at fremstille ting. Og man er gået, det gør man selvfølgelig stadigvæk, det er nogen, der gør stadigvæk, men man er gået mere over i sådan noget serviceorienteret branche. Det vil sige, at man enten sidder bag ved en computer og laver noget kommunikation med folk, eller man planlægger, hvad maskiner skal lave på fabrikken, eller andre ting, eller på den måde mere serviceorienteret fag. Godt. Og så er der selvfølgelig også sket, når vi har fået kvinderne på arbejdsmarkedet, er der selvfølgelig også sket en ændring i kønsrollerne. Hvor tidligere så var det tydeligt, hvem der sådan styrede familien. Det var manden, han bestemte, det var ham, der tjente penge, og kvinden, hun gik derhjemme, men eftersom kvinden fik penge, jamen hun var på arbejdsmarkedet, fik hun også mere frihed. Ikke? Og det betyder så også, at hun måske ikke fandt sig i, at man så skulle bestemme det hele, så vi får langt mere ligestilling i familierne. Og man kan også se det på den måde, at vi faktisk har fået langt flere skilsmisser. Kvinderne har måske ikke været så afhængige af manden, som de var tidligere, så hvis han ikke opføres ordentligt, så kunne de bare skride frem. Godt. Og det kommer simpelthen hen her til det her med ændring i familiestrukturerne. Der kommer meget mere lighed i familien. Det er ikke faren, der nødvendigvis bestemmer det hele. Det er mere blevet sådan nogle teamfamilier, hvor man
er sammen om at bestemme, hvad der skal ske i familien. Og i og med, at kvinden er kommet på arbejdsmarkedet, betyder det også, at meget mere opdragelsen er overladt til staten, altså via de her institutioner. Vi går lige så meget i, eller måske der mere på en dag, når man er børn, går man lige så meget i institutionen, som man er sammen med sine forældre. Så det er lige så meget institutionen, som opdrager en, som det er ens forældre. Og det påvirker selvfølgelig den, hvem man sådan bliver til. Godt. Og det her, vi har snakket om tidligere også, at institutionerne er med til at lave den her kameleon. Menneske, hvor vi hele tiden er vant til at omstille os fra det ene, fra institutionen til familien og tilbage igen. Det gør, at vi er meget fleksible, og vi hele tiden kan ændre os. Godt. Så kommer vi videre til denne flotte mand herovre, som hedder Anthony Giddens, som er en af de vigtigste sådan forskere og eksperter, som snakker om det senmoderne samfund. Så hvis man skal til eksamen i samfundsfag, så er det rigtig, rigtig, rigtig smart, når vi snakker om det senmoderne samfund, og kunne nævne Anthony Giddens. Kan man ikke det, så har man faktisk lidt problem. Godt. Anthony Giddens, han studerede det senmoderne samfund, og lagde blandt andet også mærke til alle de her ændringer af, hvad der er sket i samfundet. Og så begyndte han så at beskrive, hvordan påvirkede det mennesket, ikke? Og de mennesker, der lever i det senmoderne samfund. Og han har nævnt en række begreber. Der vi har også kigget på en anden video, hvor han kigger på, lidt mere på hans sådan, i dybden på hans begreber, men her tager vi sådan måske tre af de vigtigste, han snakker om. Og den første, det er aftraditionalisering. Han har lagt mærke til, at sådan, traditioner og normer ikke betyder så meget mere. Ikke? Så derfor af, det betyder, at vi kommer af med det. Så traditioner og de normer, der var i samfundet, betyder lidt mindre, end de har gjort før. Det betyder også, at autoriteterne, så dem der bestemmer i samfundet, de bliver udfordret, og de har fået mindre magt. Så autoriteterne betyder ikke så meget, traditioner betyder ikke så meget, de normer der har været styrende er også mindre vigtige end de har været. Så det er sådan en autoritationalisering. Det er det første tegn han ser. Så fællesskabet og autoriteter, de her ting betyder ikke så meget mere. Og i og med at traditioner og normer og autoriteter, de for en mindre rolle, så betyder det også, at der er mindre i samfundet, som sådan kan styre os og guide os til at tage valg. Tidligere har det jo været sådan, at man fulgte i sine forældres fodspor omkring arbejde. Så det vil sige, at hvis ens far var smed, så blev man også selv smed. Og man har brugt hele tiden religion og traditioner og autoriteter til hele tiden at guide os. Hvad skal jeg gøre? Hvilket valg skal jeg have? Og de har sådan taget mange af valgene for os og guidet os afsted. Og det har vi så ikke så meget mere, har han jo så sagt, med det her aftraditionalisering. Så det betyder, at vi har fået masser af frihed til at leve det liv, vi vil. Som Anthony Giddens mener jo er en god ting, at vi får frihed, og vi selv kan leve det liv, vi ønsker. Men med al den her frihed, kommer der mange valg. Og det er måske problematikken i det senmoderne samfund for mennesket. Fordi nu står vi alene, nu har vi ikke alle de her ting til at guide os, og vi har en masse frihed, vi kan gøre lige, hvad vi har lyst. Og hvordan skal vi så tage alle de her valg? Det kan blive et ret stort problem for mange. Og det er en af grundene til, at der blandt andet er så meget angst i det danske samfund. Det er blandt unge, fordi der er så mange valg, de skal tage hele tiden. Så man er blevet ansvarlig for sin egen lykke og sin eget liv. Og det er godt på nogle måder, og det kan selvfølgelig bringe nogle problemer med. Og så Anthony Giddens snakker om, hvordan kan man så tage de her valg, hvordan finder ud af, hvad det rigtige valg er. Så man er meget opmærksom på, at man overvejer rigtig meget alle de her valg, og hele tiden tænker og snakker om dem. Og man har det med at spejle sig lidt i dem, man er i omkring, hvor man så hele tiden, okay, mine venner, de tænker det her, så gør jeg måske også det her. Altså man har brug for sådan en eller anden måde at få en, der hvor traditioner og normer og autoriteterne, de guidede en før, har man brug for noget andet til at guide en, og det bruger man måske de andre til at guide sig i. Ja. Man spejler sig i de andre, og man hele tiden overvejer tingene, hvad man sådan har lyst til at gøre, osv. Så det er sådan de her tre ting, han sådan ser som meget, meget vigtige i det senmoderne samfund. Ikke?
Aftraditionalisering, individualisering og øget refleksivitet. Godt. Yes. Så nu har vi kigget lidt på det senmoderne samfund. Og I skal være med på at kunne beskrive kendetegnene og Anthony Giddens overordnede tanker. Godt. Tak for i dag, og jeg håber, I får en god dag. Hej hej.